Ja, selvfølgelig. Tak skal du have, Kasper. Er det ikke en Rapunzelblomst, du giver mig her? Jo, det er det. Den kan jeg et godt eventyr til. Er det ikke noget, jeg skal fortælle dig? Nej, jeg har det med. Okay, vi skal ud her. Der for mange år siden levede der en mand og en kone, som så længe havde ønsket sig et lille barn, men intet fået. Endelig lod det til, at den gode Gud ville opfylde deres ønske. På bagsiden af huset kunne man se ind i en dejlig have, hvor der voksede de smukkeste blomster og urter. Den var omgivet af en høj mur, og ingen turde gå derind, fordi den tilhørte en mægtig heks, der var frygtet. En dag så konen de lækreste Rapunzelblomster, så hun sendte straks sin mand ind efter dem. Manden kravlede ind over muren og ind i heksens have og plukkede en håndfuld Rapunzelblomster og tog dem med ind til sin kone igen. Hun spiste dem straks med stor grådighed, hvilket blot medførte, at samme aften listede manden ind over muren igen for at finde flere Rapunzelblomster. Men der mødte manden heksen. Hvor tør du liste dig ind i min have som en tyv og stjæle mine Rapunzelblomster, sagde hun rasende. Manden blev meget forskrækket og sagde, at det var konens skyld. Heksen havde lidt medlidenhed med ham og sagde, at det skulle være i orden, så længe at hun bare ville få hans første barn. Og det ville heksen ville opfostre barnet godt. Den stakkels mand var så bange, at han sagde ja til. Barnet blev født. Og lige så snart barnet var blevet født, kom heksen og tog barnet. Der gik flere og flere år, og Rapunzel voksede op. Da Rapunzel var blevet 12 år, var hun det dejligste barn under solen. Men heksen lukkede Rapunzel inde i en skov oppe i et tårn, der hverken havde døre eller vinduer, men kun et lille vindue helt oppe. Heldigvis havde Rapunzel det dejligste lange hår, så når heksen ville ind, stillede hun sig bare og råbte, Rapunzel, Rapunzel, lad dit hår falde ned. Da viklede pigen en af sine flætninger ud og hejsede heksen op. Sådan gik der igen nogle år, da pludselig en kongesøn en dag red gennem skoven. Og kom forbi tårnet. Der hørte han Rapunzel synge i sin ensomhed, da hun forsøgte at fordrive tiden. Kongesønnen ledte efter en indgang til tårnet, men kunne intet finde, da han så heksen komme og råbe, Rapunzel, Rapunzel, lad dit hår falde ned. Da klatrede heksen op til hende, og kongesønnen tænkte, jeg vil også forsøge min lykke på den stige.
Og det blev morgen, og det blev dag, og det blev aften den næste dag, da kongesøn kom forbi og råbte: Rapunzel, Rapunzel, lad dit hår falde ned. Rapunzel tog kongesøn op i tårnet, men blev meget forskrækket, da hun så en vild fremmed mand. Men kongesøn talte venligt til hende og fortalte, at hendes sang havde gjort et sådan indtryk på ham, at han ville gifte sig med hende. Rapunzel sagde naturligvis ja, fordi hun allerede der elskede kongesøn. Men Rapunzel kom desværre en dag, da heksen besøgte ham til at tale over sig, da hun sagde: Hvordan kan det være, at du er så tung at trække op, når den unge kongesøn er så let? Der blev heksen meget vred. Du slemme pige, råbte hun. Hvad er det dog, hvorfor? Jeg troede, jeg havde stikket dig ude fra alle mennesker, og så har du narret mig. I sit raseri greb hun fat i Rapunzels dejlige hår, snod det et par gange om hånden, og tog straks en trimmer og en saks, og gik i gang med at klippe håret. Heksen viste ingen barmhjertighed og førte med det samme Rapunzel ud i en ørken, men vendte selv tilbage til tårnet for at vente på kongesønnen. Da heksen var i tårnet, kom kongesønnen igen forbi og råbte: Rapunzel, Rapunzel, lad dit hår falde ned. Kongesønnen klatrede op i tårnet, men traf ikke Rapunzel, men heksen, der så ondt på ham og sagde: Du ville nok hente din kæreste, men den fugl er ikke mere i redet. Dermed, i fortvivlelse, sprang kongesønnen ud af vinduet og landede lige på en sten og en sø, og desværre så uheldigt, at han blev blind på begge øjne. Nogle år gik igen, og kongesønnen flakkede forvildet rundt i en ørken. Men i denne ørken levede også Rapunzel, og hun havde endda født kongesønnen 2 tvillinger, en dreng og en pige. En dag hørte kongesønnen pludselig en stemme, og han fandt Rapunzel, og de krammede hinanden, og nogle af Rapunzels tårer ramte hendes øjne, sådan så hun fik synet igen, og de faldt hinanden om halsen, og kongesønnen førte Rapunzel hjem til sit rige, hvor folket modtog dem med stor jubel.